Jeg hedder Stine, og jeg er stifter af Learning Bank. Og Learning Bank er på en mission om at skabe nogle bedre læringsoplevelser for egentlig at skabe et bedre fundament for medarbejderne, men også for virksomhedens, kan man sige, strategiske mål. Og vi har skabt en læringsplatform, og i den platform udvikler vi så læringsspil. Det kan være inden for GDPR-træning, som jo bare er ordet, gør rigtig mange mennesker trætte. Men vi mener, at vi har brugt nogle mekanikker fra spillets verden til at motivere dig, men også for at skabe en anden forståelse for, hvad det egentlig kommer til at påvirke din hverdag med. Det kunne også være soft skills træning inden for konflikthåndtering eller forstå virksomhedens vision. Det, hvor vi har skabt rigtig meget traction, er på GDPR compliance træning, men også på pre-onboarding, som jeg tror på er en af de vigtigste parametre i virksomhedernes kamp, hvis man må være så fræk og sige, i forhold til at tiltrække og fastholde medarbejdere. For det er så store studier, der viser, at hvis ikke du kommer ordentligt ombord i virksomheden, så er tendensen til, at du er væk inden for det første år, sindssygt stor. Og vores arbejdsmarked ændrer sig, og ændrer sig endnu mere, end hvad den allerede har gjort. Og medarbejdere har man i 2 til 3 år. Og hvis det tager et år at komme up to speed, og du måske så allerede mister dem inden et halvt år, eller et halvt år efter, eller et år efter, så er det virkelig en dårlig forretning. Så pre-onboarding er noget af det, som vi har allermest fokus på for at optimere det, både for medarbejderen, men også for virksomheden. Jeg synes faktisk, der er rigtig mange ting, der er ret fantastiske, men noget af det, som jeg synes, er, det er jo en ting er at lukke en stor ordre, og yay, og vi har halvdelen af C25 og alle de her ting, men det, der er sindssygt fedt, det er, når en af de her store kunder, som har valgt os, at deres brugere vender tilbage på baggrund af, at de har været igennem noget af det, vi har lavet, og sagt tak, fordi du ikke spildte min tid, men faktisk har forstået, hvordan jeg fungerer, og hvordan min hverdag er. Og der er GDPR, vores GDPR-spil, et levende eksempel på, at folk fra Top Danmark til Coop har vendt så positivt tilbage på det. Det er for vildt, fordi det er mit team, og vores lidt skøre tanker, som får talerør igennem netop dem, vi gerne vil nå, og dem, vi gerne vil måle. Det er for vildt. Ja. Jeg er så taknemmelig for, og jeg nogle gange forstår det ikke, men jeg er så taknemmelig for de mennesker, der vælger at arbejde sammen med mig på det her projekt. De kunne gå ud og få nok meget mere fritid og måske også høje lønninger og alle mulige ting. Men jeg har aldrig nogensinde oplevet at nyde så meget passion i det team, jeg har. Så det er dem, som jeg er allermest taknemmelig for. Om 3 år, der er jeg ret sikker på, at Learning Bank er, hvis ikke i top 3, så i hvert fald i en top 10 af de bedste lønningsudbydere i Europa. Så det er et lille diskret mål, jeg har der, og hvor jeg håber på, at vi har forenet mennesker med intelligent data for at optimere endnu mere. Jeg synes jo altid, man skal gøre noget, hvis man føler, at man har noget at komme med. Det vil sige, for mig har jeg følt mig meget alene, så hvis ikke man ligesom bygger et team op omkring sig og er flere om det her, så er det at finde nogle andre selvstændige eller startup-folk og ture snakke og dele det med dem. For det kan være sindssygt ensomt, selvom man har nogle rigtig fede første medarbejdere og nogle ting. Så er det noget af det, der har fået mig til at tvivle. Husk lov ikke flere gange, end jeg har troet. Men det var det der med at føle sig alene. Så accepterer, at du nok mister nogen på vejen, men at have nogen, som du kan se dig selv i, og som tør udfordre dig.